Og så er de så skåret rent her på den store kniv her. Og så er det bare at false dem, inden de bliver hæftet. Så kommer omslaget her, og så får det sådan en bukkestreg, så det er det her rum, som bogen er, altså et kunstrum, som hvor bogen, det værket er i bogen, det bliver ligesom et, altså udover det helt lavpraktiske i, at det er meget sjældent, at en bog, den løber tør for strøm, ikke? Altså, eller skal have opdateret en eller anden åndssvag software, så er det ligesom det er et forhold eller et anlæggende mellem bogen og en læser, ikke? Man kan forære den væk til nogen, eller man kan glemme den i tog, eller man kan bytte den med nogen, eller altså det er sådan den der bogen, der sådan ligesom som altså vandrer ud i verden og har sit eget liv, ikke? Og så er den jo faktisk færdig. Så skal det tit lige sådan ligge lidt i pres, ikke? Fordi de sådan, den her hæfteklamme der, den giver noget modstand på en eller anden måde, så den ligesom ligger sådan her. Så det vil sige, at det lige kommer til at ligge i pres nogle dage. Altså ligesom så mange andre de ting, jeg laver, så bliver det jo sådan en eller anden form for kortlægning af verden. Og nogle spor, ikke? Altså nogle geografier og nogle topografier, hvor at det bliver ligesom, tænker, altså det bliver sådan knyttet til de steder og de lokaliteter, som tingene har været, men også hvor jeg har været, ikke? Altså, se, den her række her, de er så fra en tur i, de er fra Silkeborg, ikke? Altså, så der er sådan en række fra Silkeborg. På nogen måde så er det jo sådan lidt ligesom, måske det er jo lidt ligesom at gå og kigge ind af folks vinduer og se, hvad de sidder og spiser til aftensmad. Det er sådan. Dæk. Lygter. Lygter. Det er fuldt udstyr. Der har manglet meget på den cykel. Så, og der er også nogen, der skal have fest. Jeg tror, da jeg begyndte på det her med at samle de her ting, cigaretskodder og hårelastikker og tabte vanter og fundesedler og indkøbssedler, så var det egentlig tanken om, altså en af tankerne var at ligesom, for det første har jeg sådan, altså har jeg sådan interesseret i det, der ikke har nogen, altså det, der ikke offres nogen opmærksomhed, altså det, som ikke er noget sådan særligt værdifuldt i sig selv, men som alligevel, det har jo både sedlerne og
vanter og hårelastikker og cigaretskodder og, og sådan noget er jo nogle ting, der har været i nogens... jeg har haft sådan en intim forbindelse med et eller andet menneske. Det er nogen, der har haft en cigaret i munden. Der er nogen, der har haft en hårelastik i håret. Der er nogen, der har skrevet en seddel til et andet menneske.